ja, ja. Jo, jo, jo. Åh, oh, så jeg tror ikke smide blomster her. Kræftet med... Ja, det er min skralde. Er der børs, eller hvad sker der? Ej, det er bare min skraldespand her. Er der børs? Nå, men velkommen til. En, jo, tak. Endnu en lækker omgang af GH, hvor Gex og Brina har gået døde. Jeg ved ikke. Ja, det burde jeg vel godt vise, da han har siddet og streamet det her pisse her. Men er her... Du har streamet det hele. Du har snydt hjemmefra, du har streamet, så... Ja, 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 ja. Altså, jeg ved ikke... Brian, han har fået bygget det her pisse her. Det ligner lort. Men nu skal vi ikke kigge på lort. Nu skal vi se, hvad en true champ bygger. Og resten af crewet herinde holder ferie og... er pisse syge og flytter og pis og lort og alt muligt crap. Lige nu, der lyder... Bare fordi de andre har et liv. Når jeg griner lige nu, så lyder som sådan en kæderyger. Men, sådan lyder jeg altså ikke. Sorry. Men jeg har fået bygget en hel del, som I kan se her. Jeg har fået lavet en lækker bro, og vi har fået lavet det her lækker område her. Og så har jeg selvfølgelig streamet alt det her. Så hvis man ikke lige ved, hvornår og hvordan og alt det her, hvornår det er blevet bygget, så kan man... Hvad siger du? Jeg vil sige lækre, er det ikke dejlige, du mener? Også det er dejligt, det er sgu dejligt. Så kan man se alle de her sådan, videoer, eller videostreams, eller hvad fanden det hedder, inde på min kanal. Men, jo, det er. Jeg har fået lavet noget mere hernede, fordi jeg sad en aften, og bare nørdede løs herinde, og det er faktisk taget nede i nether, vi skal ned, fordi der har fået lavet noget mega awesome. Ja, der er en lille... Ja, jeg har fået bygget, altså. Det, jeg har du fået lavet den færdig? Nej, jeg har ikke fået lavet det sidste færdig hernede. Men jeg har fået lavet det her portalrum hernede, hvor man ligesom kan se, at det, bare se her, det er jo en kreation af overordnet skønhed, der bare er blevet placeret midt i det hele her. Virkelig. Er det billedet af mig, du viser frem nu, eller? Hvad siger du, Manny? Er det billedet af mig, du viser frem lige nu, eller hvad? Jamen, dit pølsebillede, ja, ja. Nej. Ja, ja, det er utroligt... Så bare fortæl videre om det. Utrolig fræk det pølse, som I kan se her. Virkelig matcher. Ja. Fjeset. Men vi skal dybere ned. Vi skal længere ned nu. Fordi jeg har fået nørdet rigtig, rigtig meget igennem. Bare siddet hyggebygget lidt og fået lavet en bro. Og jeg har faktisk også fundet et netherfort. Fandt jeg det hjalp jeg med at finde. Så... Ja, du kom lige til sidst, da broen var nået derud. Ja. Jeg har 50% credits på den. Så... Nej, det... 60% royalties der på den, så skal vi have en lille skilt sat ned under credits. Benny One was here. Lappen. Ja. Pølsemanden var her. Ej, ja, det er ikke pølsemand, ja. Åh, oh, jo. Ej, er lederlappen. Nej, du er pølsemanden, og sådan er det. Men den er helt herude. Sådan det. Se her, jeg har fået bygget sindssygt meget. Jeg er stadig i gang med broen her, hvor ligesom der mangler noget gelænder på og sådan noget. Ja, der mangler noget her, det synes jeg. Der mangler godt nok en del her. Prøv her, Benny. Ej, hvor der mangler. Så lige mangler der lige pludselig ikke mere, og så mangler der rigtig meget her. Ja, så skal vi have lavet noget sti ud her, fordi hernede bag i her, lige hvor den der gris står der, så kan man se... Hvem er det, der har gravet det her ud? Det der er fantastisk godt gravet ja. Ud. Det her, wow, du har gravet hvad? Nej, en fucking flot bro den her. Hold da helt op. Jeg må lade den, siger du. Og lige derude. Lige der ligger netherfortet. Det skal vi... kan vi komme derover? Har du fået lavet den helt vejen ned? Overhovedet ikke. Der var en gas lige pludselig. Så skulle jeg have meget travlt med at komme væk. Nej, men altså, hvad skal der ske? Jeg har noget cobblesweb her, som jeg kan bruge. Yes. Jeg kan fortsætte. Det er fandme godt ud. Let's go. Quicker. Faster, mand. Hurtigere. Ah, der er bedre. Lukas Nielsen. Hurtigere for helvede. Okay. Det er ikke rigtig, at gøre det hårdt, ja. Du har kraftedet med dig. Jeg prøver, men det er jo en svær proces, der godt kan tage lang tid. Det kan også se. Det kan du også se. Kæft, det bliver noget lort, når jeg skal pille det pis ned der. Det gør det. Men der er planen lidt hernede, at der skal vi ligesom have lavet en bro hele vejen over til nederfortet her. Og i stedet for bare at bygge broen på en gang, så valgte Benny simpelthen bare lige at sige, at der skal der bare smækkes nogle tilfældige klodser op her. Det kan du godt se. Det er godt som udgangspunkt, ikke? Altså, det er, du skal se det her som en skitse. Jamen, det gjorde jeg sgu da ikke med det andet derovre. Hvad? Det gjorde jeg da ikke med de andre broer derovre. Der var det bare... Men vi skal da hurtigt... Nej, nu er jeg sgu ikke mere koblet. Og det...
Det er sådan rimelig skidt, ikke? Jeg må satan til at sige, at du har givet en gas hernede, ikke? Ja, jamen, jeg har siddet og hygget. Du har fået streamet rigtig meget. Hold da kæft, mand. Jeg har hygget. Altså, fuck jer, om I har ferie eller hvad? Eller flytter. I don't give a shit. Hvor er I egentlig henne? Du skal bare følge vejen. Jamen, jeg kan ikke komme længere. Oh. Hvor er det, Ripberry Road? Hvis du løber ned af trappen. Ja. Ja. Og så følger du vejen rundt. Ja, men den går derud i ingenting. Ej, så er du så lidt forkert, ikke? Der er netop. Nu kan jeg se det. Det skulle da klare, at jeg ikke har kunnet se. Den er jo gemt bag... Nej, prøv, jeg kunne se den helt derovre fra. Den er jo gemt. Nej. Kan du... Jo. Skal vi tage nedad, Benny? Vi skal tage nedad nu. Tror jeg, skal vi? Nej, jeg gider ikke ned. Ja, okay. Super. Jeg skal ned. Kun... Always up. Never go down. Never dig straight down. Yes. Jeg skal ikke ned, jeg tror fandme ikke en god idé. Ej, det er måske... Måske er det dumt, til det nu. Har du fundet at spille? Nej, vi skal overhovedet ikke... Prøv. Slet ikke... Prøv. Der var du. Så er der lige... Haps og staf, sådan der. Til fælleskisten der, det er godt, ja. Ah, nej. Ikke til fælleskisten her, noget som helst. Hvis du siger, du løber tør nu, så slår jeg dig ned. Nej. Så skal det også være dødt, det kan jeg godt se. Så kommer en gas nu, ikke? Så er det fucked. Yes. A terrible fortress. Hvor er det? Se, hvad er der her? Jagt. Prøv at ophælde mig her. Der er noget. Hold da kæft, det er stort. Nederen vorder, måske. Fandme et stort fort, vi har fundet her, man. Holy shit. Det ser man sgu også i går. Det kan godt være. Der har vi en... Det er et nice sted, der er en blaze... Er der sådan en blaze-ting, eller hvad? Vi skal ud i. Så se her. Noget hernede? Jeg tror sgu nok. Jeg vil meget gerne beskrive det for dig, men jeg er sgu i gang med at battle dem lige nu. Jamen det kan du godt se. Jeg kan godt se, der er et eller andet derovre. Du der. Du lige... Ja, det gør det jo. Ja, nu gør det lidt. Nu brænder du. Ja, nu brænder det. Nu brænder det sgu lidt. Du brænder sgu lidt, det gør du. Ja. Skal du lige have noget assistance, eller hvad sker der? Nej, nu har jeg fået lidt blaze rods nu. Det var nice. Ah, for helvede, mand! Ja, det går sgu da rimelig godt for dig. Altså, hvis du bare lige draw the fire, så skal jeg nok lige fix. Ja, nu er jeg der mad, for jeg har ikke noget med. Nej, det er heller ikke. Jeg har lidt, men jeg er en gast. Det var heller ikke meningen, at vi skulle bygge ud den her videre. Vi skulle bare lige ned og kigge, for det var for bygget, ikke? Det er bare, it's just a prank, bro. Just a prank. Ah, shit, så står der lige sådan et... Oh, crap! Hvad, Benny? Nej. Her hvad? Der er mad. Hvad fanden sker der, mand? Det ender galt, det her. Det ender galt. Det er hans. Var der... Hvad? Var der skål? Give me food, man. Ah, very nice. Are you food right now? Nom, very nice. Nå, det kunne være, at vi skulle... oh, crap. Jeg flækker bare. Jo, you know the shit. Fuck you, bitch. Det skulle ikke ned ad vej her! Hvor fanden var det, vi kom ind henne? Ja. Det var derovre. Ja, han er jo fra den side af... Dernede. Der, ja. I'm gonna get the fuck out of it, nigga. Whoop! Let's go, man. Men altså, der skal vi så have bygget noget bro ned i hvert fald, på et senere tidspunkt. Det er i hvert fald planen. Det kommer jeg nok til at sidde og gøre på noget livestream eller et eller andet, fordi det er sådan hyggeligt. Det kommer da helt som en overraskelse. Ja, du streamer herindefra. Livestream! Okay. Ja. Ej. Jeg synes, jeg lige skal holde jeres kæft, ikke? Så skal det komme, som der nogensinde nogen, der har set DG bygge noget på livestream. Jeg synes... Det kan aldrig streame så meget, siden han blev partner. Ja, nu var det også, fordi jeg havde ferie, ikke? Men hold kæft, ham der soppede der første gang, var han også god. Han var fræk fyr. Åh, satan. Det var han altså. Ja, for helvede. Han blev også for evigt. Med under. Sådan. Ej, der er ikke en værd, der har noget mad, vel?
Jo. Jeg kan bare overhovedet ikke løbe. Ja, master. I cannot run. Altså, kaster du en kylling, og så løber du selv over den, mand. Og sådan det. Hvad skal der give med det? Sådan der. Men det er altså, det, der bliver bygget en del ting hernede. Ja. Jeg tænker også, jeg skal have lavet et eller andet hernede også. Hvad er det, du skal lave? Ja. Du skal lave det på en livestream? Nej. Altså, det er sådan, hvad jeg skal bygge, det er lidt mere det. Men det bliver sådan en lille hemmelighed. En livestream. Hold nu kæft. Og helt ved Benny. Hvad er der galt med det? Hvad er der galt med det? Det var bare et spørgsmål, jo. Men jeg bare fortsæt. Nej, nu... Du skal bygge noget mere dernede, hvad så? Jamen, hvis vi kommer tilbage til... Fællesbasen, ja. Ja, det er lige meget. Vi må bare sætte en portal op mere, så her. Ja. Så vi kan hoppe lidt rundt. Ja. Ja. Men det ser så godt ud, at du får lavet dernede. Ja, jeg er godt tilfreds i hvert fald. Det tog også en... Det er sgu lækkert, vi har været på ferie, og du har klaret det hele for os. Jamen, det tog også det meste af en aften. Og nu siger jeg bare lige, at jeg jo faktisk taler blevet digepres. Jeg siger det bare. Ja. Hvor meget du har? Ja. I hvert fald over en stack. Altså, jeg har ikke så mange. Jeg ved, jeg har i hvert fald flere end gigs. Og det er det vigtigste. Så jeg synes godt lige, I kunne gå ind på Gex' kanal og så lige skrive, at DG Vardestal er blevet diapres. Og han skal til at tage sig lidt sammen og komme ind i kampen, og så simpelthen få skrevet nogle diamanter sammen, fordi det kan... Sådan er det. Ja. Altså, der er sgu ikke så meget at gøre der. Han er færdig som diapres. Længe leve DG. Jesu. Og med de ord, så vil jeg kaste mig over til min base her, og så håber jeg selvfølgelig, at I kigger med næste gang. Husk at gå ind på Brian og Kekses kanal og skriv, hey, er I gået døde, GH? Til vi ses på grillen. Hej. Yes.